det ser smukt ud, det der. Det er bedre kvælde varme i vente. Arne, gider du sætte boligen? Boligen er sat. Ja. Det er bare fordi, vi har rebet, at du får en anden forkant. Ja. Skal vi bare sige, det er godt nok? Ja, ja. Alle det er et eller andet. Ind under den her. Så prøv at få så meget rød ud som muligt. Ellers giver du for meget væk.